har udgivet endnu en Icon-pakke, som altså er max 89 rated. Og jeg tænkte jo, det ville være synd, hvis vi ikke puttede den på spil på en video. Så i dag, der skal jeg simpelthen vinde min første 5 Food Champions kvalkampe. Og hvis jeg ikke gør det, så skal den her pakke altså kviksalges. God damn it, dude! Og jeg ved ikke, hvad der ligger i den. Det er så sit det værste. Så vi kommer til at spille de 5 kampe. Eller 2 kampe, hvis det endelig er, at vi taber inden for første 2, så bliver det virkelig akavet. Og bagefter det, så åbner vi den. Og hvis vi så selvfølgelig har tabt, så skal kviksalge den. Hvis vi så har vundet alle 5, jamen, så må vi jo godt beholde det der i pakken. James QL, vi er altså over på Road to Glory, der gik jeg 10-0 i sidste uge. Så det er muligt, det er muligt. This is the team, come on boys. Jeg bliver lige nødt til at afbryde videoen, fordi den her video, den er sponsoreret af PlayStation. Fordi PlayStation netop har lavet deres helt egen amatør FC 24 turnering. Ved jeg godt, amatør, det kan lyde lidt nedladende, men det betyder altså en turnering uden pro-spillere. Og i den her turnering, der er du altså mulighed for at vinde billetter til Champions League-finalen i London 2024. Og nu tænker I sikkert, Matt, det vil jeg gerne. Jeg vil sgu gerne til Champions League-finalen, lår. Ja, tak. Måden det altså fungerer på, det er, at I skal spille en kvalifikation. Og den kvalifikation finder I herinde, når I går hen til FC 24 og så scroller ned. Og så hernede på kommende turneringer, der har I JK FIFA Cup, og det er altså dem her, I skal spille. Næste år kunne man godt kalde den FIFA-map, men igen, det skal jeg lige snakke med PlayStation om, så det er jo ikke. Du kan spille lige så mange gange du vil. Og vinder du altså en af dem her, så kvalificerer du til den danske finale, som skal spilles i januar. Som I kan se, så er der rigtig mange af dem. Og de her kvalifikationer, de foregår altså fra den 20. til den 26. november, den 4. til 10. december og den 18. til 24. december. Så der er rigeligt med mulighed. Igen, vinder du en af dem her, så kvalificerer du altså til den danske finale, som spilles i januar. De 2 bedste danske spillere fra det kvalificerer sig altså videre til den nordiske finale. Og vinderen af den nordiske finale kvalificerer sig så til den internationale finale, som altså også skal spilles på Etihad Stadium. Og hvis du altså ender med at vinde der, så har du altså vundet 2.500 euro plus 2 billetter til Champions League finalen i den her sæson. Og igen, når du er altså langt i turneringen, så er der altså også alle mulige form for andre præmier, der er involveret. Så hvis du føler dig et nogenlunde niveau, du tror selv ikke er professionel, så kunne der altså være gode chancer til dig. Så jeg håber, så mange af jer som muligt vil deltage og udnytte den her lækre, lækre mulighed. Og hvis I har spørgsmål, så kan I altid skrive til mig. Ellers så igen, tusind tak til PlayStation for at sponsorere den her video. Og ja, lad os springe tilbage til videoen. Please ikke tabe den første, please ikke tabe den første, please ikke tabe den første, please have et dårligt, please have et dårligt, please have et dårligt. Okay, ved du hvad, jeg lever med det der. Mitoma? Kan du lige få den igen? Ja. Så er det fucking big verge, jeg skal stå over for. Oi. Gå nu væk. Rodrigo. Kom nu. Der skal ske noget magi nu. Der skal ske noget magi. Oi! Nej. Kom tilbage, verge. Kom tilbage. Gør det simpelt. Det er fint. Det er fint. Godt. Mitoma. Hvordan kan du ikke lægge liv ud? Til Rodrigo? Salah, gør din ting. Ind i banen. Fuck, det er så lige ved at næsten. Altså, jeg kan ikke magte. Det værste er, han er lort, ham jeg møder. Altså, han kan ikke finde ud af noget. Så hvorfor er det, jeg struggler mod ham? Jamen, det er en kæmpe gave, det her. Den skal bare udnyttes. Den skal bare... Udnyttes, altså. Nej, men altså, I falder over hinanden, og I fucker rundt, og jeg ved ikke hvad. Videre. Oh my god, det er godt spillet der. Oh my god, det er også godt lavet. Yeah, okay. We back it, it. Oh my god, et løb. Oh my god. Yeah, Chupito tog et. Jamen jeg, altså min Van Dijk vil spille midtbanespil lige pludselig. Det er min egen skyld, jeg ved det godt. Ej, hvor er god til at spille den. Ej, hvor god. Og jeg afventer det hele 3-2. jeg hader det så meget. Fodbold. Jeg tager det. Rottemål er også velkommen ind i klubben. Det kan vi godt lide. Oh my god. En svedig første kamp. Jeg føler virkelig spillet imod mig i dag, så det bliver ikke sjovt der. Men 1 ud af 5 er gennemført. Kom nu. Game 2. Okay. Mbappe Trailblazer. You gotta be kidding me. Oh nej. Altså, hvorfor skal jeg smide sådan en sweaty fucker i kvallen, dude? I fucking kvallen. Og så har man Mbappe Trailblazer på toppen. Salah. Jamen, så står min egen spiller i vejen. Det er jo fint. Det er jo dejligt. Det kan vi godt lide. Oh my god. Jeg er rent faktisk the king. Oh my god. Mitoma. Rodrigo. Hvordan kan jeg tage den der? Jeg er så cheeky, jeg kan lide det. 1-1. Rodrigo.
igennem. Rodrigo! Yeah! Han tog et! Salah. Salah, du er så god! Du er så god, der blev pauset mod Mbappes trailblazer. Get out of here! 2 ud af 2, bror, mand. Vi skal nok klare den. Vi skal nok klare. Jeg skal have min egen comeback. Jeg kan mærke det. Game number 3. Hvad kommer Alisson mål? Det er fint. Jeg føler, han er den værste keeper i år. Og bare på Haaland Dune igen. Dog ikke trailblazer, så det vi lever med det. Jeg må lige starte med sådan en cheeky en her. Det kunne man godt. Er det et rekord? Please sig det. Er det? Hvis du fucking quitter nu, ikke? Hvis du quitter, så er det ikke sjovt. Så er det ikke sjovt. Oh my god, han fik rykkort med blank efter 40 sekunder. Det er det hurtigste rykkort, jeg tror, jeg har set i al den tid, jeg har spillet FIFA nærmest. Holy shit. Dum straf. Ja, eller dum straf, dum fejl. Jeg ved det ikke, men 1-0 med Salah. Han er jo, det skal også bare være typen, der quitter hurtigt, hvis det er, fordi han netop har det der røde kort. Der. Ja. 200, please. Yes. Ej, hvor er det vigtigt. Hvor er det vigtigt. Lige pludselig 3-3, bror, man. Der er styr på det. Selvfølgelig skal han åbne sin egen comeback. Game number 4. Nummer 4. Lad os se, hvad vi kommer op mod. Vi kommer op mod til stikken indenfor på mål. 2 icons i forsvar. Okay, det er et lidt bedre hold, faktisk. Det må vi lige respect. Salah igennem. Salah. Ja, men fint. Bare giv ham plads, bror man. Bare giv ham plads. Hvorfor er det, Van Dijk ikke kan blokere så en lille lortebold? Kom nu. Ja. Rottemålene, de tæller jo også. God bold. Ej, jeg skulle lige til at sige, det var for meget god. Åh, jeg er god. Ej, jeg har faktisk glemt, hvor god jeg er. Nej! Jo. For helvede. Jo. Jeg er en maskine. Jeg er simpelthen så god. Altså, det er helt sindssygt, jo. Lad nu være. Jeg magter det ikke. Nej. Hvorfor, tjek? Sødte lille tjek. Salah. Han er altså bare en maskine til der. Han stoppes ikke. Nej. Jeg klager ikke over det mål. Det gør jeg da ikke til mod. Vise vasse. Ja tak. Okay. Så er det bare hævligt, at det er 88 minutter, bror mand. Games the game, ikke? Altså sådan, jeg skal jo lige bruge lidt tid til lige opbygge spillet. Jeg har ikke lige nogen spillet tilbage til keeperen. Jeg tror, jeg spiller Van Dijk. Nu bygger... jeg ved ikke lige, om den er sikker endnu. Sådan der. Ja. Vi kan lide det. 4-0, bror mand. 4-0. Det vil sige, at vi mangler altså en kamp nu. Det er basically en finale. Vi skal til at spille nu, og så har vi faktisk completed. Og så skal vi åbne vores egen kamp i fred og ro. Gå nu, Matt! Ikke det nu, okay? Jeg ved godt, at jeg taler tredje person, det er mærkeligt alt det der, men jeg må ikke simpelthen ikke fuck op nu. Sidste kamp, han har allerede valgt at skippe, så jeg skipper også lige selv for en sikkerheds skyld. Hvad hvis han vil give free win? Hvem ved? Nå, jeg har ikke set hans hold. Han har David Nunez op på toppen, og så ved jeg faktisk ikke andet. Der! Yes! 1-0! Ej, det er en god aflevering. Det er godt, Jim! 2-0! Jeg gør det rent faktisk. Ej, selvom jeg er en kæmpe rotte det meste af tiden, så... Jeg har fortjent det. Nej. Hvorfor skal jeg... What the fuck? Check. Jeg fucker op nu, jeg kan mærke det. Nøjeren. Jamen, jeg er ligeglad. Jeg fucking gjorde det. Jesus Christ. Hvornår har jeg sidst klaret en eller anden form for foot champions? Jeg ved ikke. Og det her var en af de større, fordi den vil jeg faktisk virkelig gerne have. Men det viste vi selvfølgelig også på spillet. Jeg har spillet 5 foot champions kampe, og vi vandt alle 5. Og jeg tror faktisk, jeg skal være ærlig sige,
Jeg troede lige, der var free win. Måske bare et eller to eller andet. Det var der faktisk ikke. Vi skulle igennem dem alle sammen. Men vi gjorde det 5-0 direkte. Bum, bum, bum. Og så kan vi lige så stille gå ind i butikken. Kigge på en lækre icon pack. Så det giver mig da godt nu, så bliver jeg meget irriteret. Men på den anden side, så altså sådan, hvis jeg får noget godt nu, så er det jo sådan en ekstra god følelse. Fordi så er det sådan lidt, fuck, den kunne jeg kiksolde den her. Jeg gider ikke kigge for meget på, hvad man godt kan få, hvad man ikke kan få. Det skal bare åbnes. Så hvis I kunne lige så en Food Champions Challenge video her, så må jeg meget gerne skrive et like. Og jeg vil meget gerne subscribe. Og så må jeg gerne skrive noget kommentar for, hvad vi skal gøre næste gang. Med min elbue, fordi jeg føler, det er den, der er mest selv. Og giv mig godt flag. Giv mig godt flag. Et eller andet. Et eller andet. Hvad er det? Så er det Shevchenko. Altså sådan, det er også bare en nedtur. Det er det flag, hvor jeg så lidt, jeg ved. Shevchenko, det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal sige til. I'm not gonna lie, not gonna lie. Hvis jeg havde set ham, og ja, den sagde, jeg skulle kvikke selv. Nej, nok sagt fair nok, altså. Er der også 60 hjerte skids? Jamen, det er jo kritisk. Det er faktisk kritisk. Det er faktisk ikke godt nok. Jeg havde faktisk haft det fint nok, med at skulle kvikke selv, men ja, yeah, it is what it is. Så vi kæmpede os for det, og det var mega sjovt, alle fisk der. Jeg håber, I nød den her video. Jeg håber, I synes, det var underholdende. Og ja, så ses vi bare i næste video. Hej!